Den her video handler om den nye Mercedes SL. Den handler om overdådig luksus og hardcore sportsdepræstationer på samme tid. Den handler om, om man overhovedet kan putte en 4-cylindret motor i en supersportsvogn. Ej, Mercedes, nu må jeg simpelthen stoppe. Og så handler det om, den er elektrificeret med elmotor alle mulige vejen, uden overhovedet at være elektrificeret. Det handler om den nye Mercedes SL. En legende i Mercedes-regi. Det her, mine damer og herrer, det er Mercedes SL. Det er den nye SL. Og det er ikke bare den nye SL, det er... Det er AMG-udgaven af SL. Vi snakker V8-motor, 585 hestekræfter, 0-100 på 3,6 sekunder og en topfart på 316 km i timen. Ja. Det lyder som tal, der er plukket direkte ud af et superbils specifikationsart. Og der valser vi ind i bilens primære overordnede dilemma. Fordi hvad er en Mercedes SL egentlig for en størrelse? Inden vi graver os ned i SL'eren, skal jeg lige huske at sige, at den her video er bragt til jer i samarbejde med NDI Nordisk Dæk Import. Og lad os lige dvæle lidt ved, hvorfor dæk er så forbandet vigtigt. Så nu har vi kurven herhenne. Slidte dæk. 50 km i timen. Vådt føre. Lad os se, hvordan det går. Kom hen. Drejer. Og bilen fortsætter bare lige ud ind til den tørre asfalt. Og så fik den greb. Den understyrer helt vildt. Så sidder vi i den grå Mustang. Nye underhylder. Nye vinterdæk. 50 km i timen. Rundt i kurven. Og ja, jeg mister vejgrebet bagind, men forhjulene har stadigvæk fat. Den drejer ind. Jeg kommer rundt i kurven i stedet for nærmest at havne ude i hækken. De der vinterdæk, ikke? Det er en djævelens god idé. Og så tilbage til SL'eren. Hvis vi lige kigger på, hvor SL-modellen egentlig startede sin tilværelse, så synes jeg lige, vi bare lige skal hugge tæet af. SL står for super light eller super light eller super let på dansk. Og det betyder, at vi her har at gøre med en letvægtsbil. Ikke rigtig længere, men det var sådan, det startede, fordi SL-modellen i starten af 50'erne blev udviklet som en gadeversion af Mercedes' hardcore mågevingedøre, gullwing, som det hedder på engelsk, racerbil. Og så byggede man en gadeversion, specielt fordi amerikanerne de havde masser af penge, og de skulle bede om noget sådan. Og den første generation kom først i en udgave, der var baseret ret tæt på sportsversionen, og så kom den i en udgave, som var lidt mindre, da det hed 190 SL. Den blev så afløst af noget, der hed 230 SL, som vi var oppe i starten af 60'erne, og så blev det hele lidt mere cruiser, GT, vi er på tur, vi skal egentlig bare hygge, vi skal ikke ud og kvæle sving på en racerbane, men bare hygge, køre, taget nede, og en Audrey Hepburn-lignende kvindefigur på passagersædet. Den blev så afløst af Bobby Ewing-udgaven, og så gik det der slag i slag. Det vil sige, SL startede som en superlet racerbil til gadebrug, og endte egentlig som en relativt fuld, fed, boulevardkrydsende luksusbil. Fælles for alle var, at taget kunne komme af, så skal vi ikke tage taget af, på trods af, at det er en noget tåget morgen. Nu skal I se her. Jeg kører 48 km i timen. Det er ikke noget problem. Det tag, det kommer af alligevel. Det er bare fordi. Det er jo en boulevardkrydser, ikke? Stille og roligt. Det tager 15 sekunder, så er det nede. Og normalt vil jeg køre vinduerne ned også, for jeg synes, det er lidt festen, der kører med åben vogn og have vinduerne oppe. Men hvis jeg kører vinduerne ned, så vil I bare have svært ved at høre mig. Skulle måske droppe solbrillerne, Henrik, da det stort set er helt tåget udenfor. For en gang skyld. Den nye SL her, den er super interessant, for det viser sig, at det er som om Mercedes egentlig har besluttet sig for, det der sportsvognspræg, som den første generation havde, det skulle vi da lige grave frem igen, ikke? Så selvom den gamle SL, som havde en V12-motor, 6 liters, også var en hurtig sag, så var det samtidig en lidt tung
ikke doven, men det var ikke sådan en klassisk hardcore potent racerbil. Og det kan den her godt være. Men lad os lige gå det tilbage. Og den havde også stålfoldtag i forgængerne, ikke? Det var også meget luksuriøst, så den var mere støj. Så man lige skal tilbage og sige, okay, denne her. Hvorfor er den komfortabel? Den er komfortabel, fordi den har sædevarme, den har airscarf, den har sådan en skærm her i midten, som kan vippe op og ned. Den har firehjulsstyring, så når jeg kører i byen og skal lave en snæver parallelparkering, så drejer baghjulene lidt med, sådan, så når forhjulene drejer til højre, så drejer baghjulene til venstre, så kan du bedre ligesom navigere den på plads. Den har også firehjulstræk. Alt sammen noget, man tænker, okay, I skal ikke kære jeres bil SL for super let, hvis I bare har hældt alt muligt. Den vejer altså også 1,9 ton. De her lædersæder med massage i er vanvittigt lækre. Og der er selvfølgelig ingen elmotor i bilen som sådan. Det er en ren 4 liters V8 benzinmotor, men der er fyldt med alle mulige små elmotorer til kaleche, til sædeindstilling osv. Selv bagklappen er elektrisk, så den her bil, den vejer. Så er det bare en luksuscruiser. Nej, den har samtidig på den anden side, du kan indstille den i 117 forskellige køreprogrammer. Den har en trackpack, der er omgangstider, der er telemetri. Du kan aflæse, hvor meget du jogger på speederen, hvor meget du jogger på bremsen, med hvilke hastigheder. Hvis du kører på en racerbane, så kan du sidde og aflæse det data ud af den osv. osv. Det er jo ren racerbil, så den her bil, den prøver på alle mulige måder både at være en racerbil og en luksus boulevardkrydser. Kan man lykkes med det? Det lover jeg lige at vende tilbage til. Den nye SL her kommer i tre udgaver. Den kommer i en 43, en 55 og i den her 63 udgave. 43'eren har kun en 4-cylindret motor, og så vil der sidde nogen der tænker, hvad er det I laver? I kan da ikke kun hælde en 4-cylindret motor i en SL. Jo, det kan man godt, fordi den motor, den yder 381 hestekræfter takket være et lille mildhybrid system, så den er rigelig kvik, 0-100 på 4,9 sekunder. Det er godkendt. Så findes der den der hedder 55. Den kører 0-100 på 3,9 sekunder, har 476 hestekræfter, og så stiger prisen så også fra 2,5 millioner fra basisudgaven til 3,34 stykker. Og så er der den, jeg sidder i, topudstyrsudgaven 63, som har 585 hestekræfter, 700 Nm og kører 0-100 på 3,6. Den koster så 3,9 millioner, men den er også en bil, som tenderer mere racerbilen, end den tenderer boulevardraceren. Lad os lige holde ind og kigge lidt på den, inden vi rigtig skyder den af og ser, hvad den egentlig kan. Her har I den så. Klassisk Roadster 2+2 med en lang front. Så har vi nogle gigantiske bremser. Du kan selvfølgelig få dem med carbon også, men jeg er ikke sikker på, at du behøver at bruge de penge. Og det, man lige skal huske på, er, at hvis du køber en bil med carbonbremser, så kommer du til at bløde en freaking formue hver evig eneste gang, du skal have dem serviceret. Så det har du ikke umiddelbart lyst til. Der V8, biturbo, 4MATIC. Det betyder, den er firehjulstræk. What? Ja, det har den faktisk. Men den har et militant baghjulstræk bias. Det vender vi lige tilbage til, når jeg kører. Så du føler altså ikke, du kører i en firehjulstrukken bil. Der er et bagsæde, men det er altså lidt en joke. Jeg kan se, jeg har sat mit forsæde, som jeg skal sidde, så er der ikke plads til ben der overhovedet. Så det er mest til paddeltasker og den slags. Bagfra en lille spoiler, der titter op, når man giver den gas. Nogle ordentlige afgangspiber. Jeg synes, designet er væsentligt mere harmonisk, end det var på forgængeren, skal jeg være helt ærlig at sige. Så er der bagagerummet. Igen, der er elmotor. Det er elektrisk. Der står lige en kasse med kuffert og kørehandskers automobiloverbør, fast ud at lave drømmegarage i dag. Og deltagerne, Brian Holm og Christian Hågen, det kan jeg glæde jer til, kommer senere på kanalen. De skal selvfølgelig have nogle bøger for ulejligheden, men et anstændigt bagagerum. Og fordi den ikke har et stålfoldtag, så er der altså, når taget nede, så er der altså også okay med plads her inde bagved. Lad os gå ind og kigge på den inde i kabinen. Der er igen en lille elmotor hernede. Man kan godt sige, at det er en bil med ren benzinmotor, men den er alligevel relativt elektrificeret. Nå, ren Mercedes her, den har lige en carbonpakke til rigtig mange tusinder, så ja, den her bil, ikke? Testbilen her. Den koster udgangspunkt 3,9, men løber lige op i 4,1 something. Så er der lige for 200.000 kroner til ekstra udstyr, selvom du allerede har blødt. Hvad hedder det? De første 3,9.
Og I kan se hernede under, hvilke pakker der er i, og hvad de koster. Det er lidt... Altså kom nu, hvis jeg har givet 3,9, så vil jeg godt have det hele. Nå, men en af de ting, der er i, det er carbonpakken her. Jeg ved ikke, hvad der havde været i stedet for, hvis det havde været læder, havde det været lækkert. Hvis det er pianolak, så behøver I ikke, fordi det er derop, og det er der også inde midt i. Jeg gider ikke pianolak. Men altså, alt det luksus, du skal have, varme og køling i sæde, selvfølgelig sædeindstilling med hukommelse, bla bla bla, du kan åbne bagklam herindefra. Airvents, lys, håndbremse, så det her ret her, hvor du hernede kan dreje på og kan justere. Jeg vil godt have larm på motoren, jeg vil godt have det, jeg vil godt have manuelt gear, jeg vil godt have. Og herover kan du så selvfølgelig vælge mellem Sport, Sport Plus, Track og så kan du selv indstille, og her, hvis det er snevejr, således at du ikke bare skøjter af HT. Så meget fedt, du lige har det på rettet. Det her, det er ikke rigtig knapper, det er igen pianolak, og det har man også i alle de andre Mercedes-biler, så vi kan ikke gøre det andet. Så herinde er der displayet, som man kan vælge alle mulige forskellige indstillinger til, motordata, opsætning, alt info kan du få herinde, hvis det er det, du vil. Og så kan du selvfølgelig også vælge 117 forskellige måder at kigge på. Sådan der, så har du omdrejning minuttet, kilometer i timen, supersport, som åbenbart er tunnelsyn, omdrejninger til venstre og til højre. Og ja, men det, når der nu er mulighed for det, så synes de bare, at det er rigtig sjovt at give dem alle mulige. Du kan også se her, hvis du virkelig har problemer med at finde vej, så kan du få det største navigationskort i byen. På den måde, og her, hvis du er meget bare vil have det sådan meget diskret, lulle afsted. Jeg kan egentlig bare... ja, du kan selvfølgelig også vælge farverne, det er klart. Altså på den måde kan du modificere fuldstændig vanvittigt. Lad os nu bare få den blå her. I den her bil. Og det er egentlig meget sjovt, men det er sådan lidt generation. PlayStation. Jeg vil egentlig bare gerne have den sådan der. Og så i midten vil jeg egentlig bare gerne bede om det her. Brændstofdata eller den her. Tak. Det var bare det, jeg ville bede om. Her, gearskiften sidder herop, der er skiftepaler bag til, hvis det går hurtigt. Og herinde i midten har vi naturligvis infotainmentsystemet. En af de ting, der irriterede mig, da jeg kørte inden med taget af første gang, da solen skinnede, det var, at solen skinnede mig i øjnene på skærmen. Men så har det selvfølgelig, Mercedes som de er, gjort således, at du kan bare justere hældningen. Så hvis det er lavstående sol, så kan du sådan her. Det er egentlig meget fint, igen noget, der er med til at gøre bilen væsentligt tungere, men det er en fed detalje. Så når taget skal op og ned, så skal man herind, og så er der sådan en slider her, hvor man kan slide herover, hvis det skal på, slide derover, hvis det skal af. Og ellers så er det bare klassisk infotainment, eller klassisk Mercedes, der er alle de her klimahaløjer, så kan du gå ind her, så har du... herinde i komfort har du naturligvis sæderne, du har massage, bla bla bla, lad os da bare lige få noget, så kan du stille på lyset, hvad farve skal det være, I kan se lyset herinde, skal det være over i den røde afdeling, skal det være over i den grønne afdeling, du kan også køre det helt over i den blå afdeling, jeg ved ikke hvorfor du skal kunne, det som jeg siger, så bliver det mig sådan lidt balkandiskotekagtigt med alle de her indstillede muligheder. Og i varme dyserne op, og dyserne i øvrigt, de justerer, hvis jeg skruer for varmen, så bliver den rød, og hvis jeg skruer ned for varmen, så bliver den blå dysen derimod. Det er meget sjovt lille detalje, men det er også meget, meget overdrevet. Herinde er det bliver sjovt. AMG. Så kan jeg vælge, hvad næste skal være A, skal det være den der, skal det være den der, skal det være Sport Plus, eller skal det være Track. Og det er noget med, hvor hysterisk tingene selvfølgelig er, ikke? Og du kan så hernede indstille, individuelt også. Her, og du kan se her, hvad der er, du indstiller, så hernede kan du se, jamen det er hele Dynamics-pakken, det vil sige, det er både styretøj og affjedring. Heroppe, der er det kun undervognen. Heroppe, der er det drivlinjen. Så er vi over på individual. Reducerede kræfter, moderat, sport, og så kan man se, det er motor og drivlinje. Og du kan se, den er firehjulstræk der, og gearkassen ligger her foran. Du kan indstille den på sindssygt mange måder, og det er det, der gør den sådan lidt sportslig i det. Det, der også gør den sportslig, er, hvis du går herind, så er der... Men du kan stadig gå ind her og se telemetrien. Hvor hurtigt kører du? Speederpedalens... bremsepedalen. Nu holder jeg bremsen nede, nu jogger jeg lidt hårdt på bremsen. Slipper lidt på bremsen. Nu jogger jeg på speederen. Og alle de her data kan du så gå ind og læse ud bagefter. Og så hvis du ligger og kører på din yndlingsracerbane, så kan du simpelthen se, hvor han har gjort hvad, hvordan og hvorledes, og hvordan kan jeg gøre det en lille bitte smule bedre. Det der, det er rent racerbil. Altså så du har, som sagt, både bilen med elektrisk bagklap og elektrisk skærm, der kan vippe, og massage i sæderne og alt muligt halløj, og du har også det her racerbane. Så den prøver virkelig
at rumme det hele. Men kan man det? Kan man både være racerbil og luksus boulevard cruiser? Jamen det er der kun en måde at finde ud af, det er lige herhen, hvor der er nogle små sving, vi kan gøre det. Resten af kabinen, jamen det er sådan, det plejer at være. Der er noget trådløs opladning, almindelig opladning. Her masser af plads til ting og sager til sine benzinbonger. Dem kommer man til at få en del af. Igen, carbon, luksus, bagmeister, burmeister, anlæg. Der er hele pivetøjet. Men lad os komme ud og køre og se, hvorledes den gør det på en snoet vej. Nå, så er vi ude af byen. Den kommer i sport. Herhen til er en skarp sving. Den er manuelt indstillet gear. Kigger mig godt for. Ingen biler. Bum. Ja tak. Den kan godt lege med. Den kan godt være en drillepind. Den kan godt slå lidt med røven. Så den har det der sportslige. Den gamle kunne også slå med røven, men den her gør du altså på en måde, hvor du virkelig du føler, at du har kontrol over sagerne. Og så er den hurtig, altså virkelig hurtig. Og det er ikke kun fra 0 til 100. Nu er det her på en helt fin landevej, så vi skal selvfølgelig ikke op og køre meget mere end 84 km i timen. Men den her bil, den er frightfully fast. Den sparker røv, tror jeg, at det den unge generation vil sige. Men den gør det på en måde, hvor at du ikke bliver flået rundt i manegen. Nu laver vi lige en frisk lille uvending her, og lige nyder, at den har fjernstyring. Så kan man faktisk bare komme rundt her, uden at behøve at rive fælgen i stykker på. Så lægger vi lige ordentligt fra land igen. Nej, det er en fornøjelse at køre denne her vogn. Nej, jeg havde min yngste søn med ud at køre i, og han sagde, den her bil, far, den er rigtig fed. Den er meget federe end den, vi havde sidste uge. Og vi kørte altså BMW M2 i sidste uge, og den synes jeg er meget fed. Og faktisk også federe end den her, for det er en racerbil. Det er en bil, som der taler til min indre drengerøv. Men min 12-årige søns pointe var, den her bil, far, den er dejlig og komfortabel. Den er hurtig, den lyder fedt. Jeg kan mærke, den er hurtig, men jeg synes ikke, den er sådan overdrevet. Den er ikke sådan bomber, ikke? Den er ikke ubehagelig. Og der rammer han jo sådan set hovedet lige på sømmet i forhold til, den her bil prøver at være. For den er en GT-vogn. Jeg synes dog, at når man skruer bissen på, og jeg havde den ikke i sport, der kørte med ham, fordi han skal faktisk mere bede om det lidt mere komfortabelt, end han skal bede om det brutale. Han kan da godt lide, at bilen kører hurtigt, men han behøver ikke at lægge sidelæn til svingene. Han behøver heller ikke, at undervognen ligesom signalerer med alting konstant og hele tiden, hvis han kan blive fri. Ja, nu er der sving igen, ikke? Igen. Der kommer ikke nogen, der siger lige et hurtigt dab, så den lige laver det der. Og så laver den væset. Når man sætter den i sport, så er der nogle i udstødningssystemet, der er nogle spjæld, der åbner, som gør, at den laver det der mellem gearskiftene. Det er faktisk ret tjekket. Nej, hans pointe var, at den her bil, den er både fed, og den er hurtig, samtidig med, den er komfortabel. Og han rammer jo fuldstændig essensen af, hvad en SL skal være. Den her nye SL'er har dog en lidt anden opgave end den tidligere SL'er, for denne her skal både afløse SL'eren, men den skal i virkeligheden også afløse AMG GT Roadster. Fordi AMG GT kommer i en ny udgave lige om lidt, men den kommer umiddelbart ikke i en Roadster-udgave. Den kommer kun i en lukket coupé-udgave. Også med bagsædet i modsætning til den gamle AMG GT. Samme drivlinje som her. Ikke transaksel med gearkassen ud bagved, men med firehjulstræk, så der er gearkassen liggende her i forbindelse med motoren. Men altså en hardcore sportsform. Men fordi den ikke umiddelbart kommer som roadster, altså åben bil, så skal SL'eren her også ligesom dække den flanke af. Og det er en del af Mercedes'. Vi skal have simplificeret vores modelprogram, fordi der er og var vitterligt alt for mange mennesker. Og en del af den opgave med, at den skal afløse AMG Roadster, er, at den i virkeligheden også er bygget hos AMG. Det er AMG, der har udviklet denne her nye SL'er. Så undervognen deler den faktisk med den nye AMG GT. Og det er derfor, den faktisk er mere sportslig, mere involverende, end jeg synes forgængeren var. Fordi forgængeren var også hurtig, den var også kontant, men han har bare ikke lyst til at køre den i sport. Ligesom man satte den i sport, så kørte man den lidt, men så blev den bare til en boulevard cruiser igen.
Det synes jeg ikke, den her gør i samme omfang. Kritikerne vil sige, ah, Mercedes, det, jeg synes, det er decideret evnesvagt. Jeg synes stadigvæk ikke, I kan tillade at kalde den her bil SL, og det her jeg faktisk ikke synes, I har kunnet siden dengang den første kom, for den er ikke, overhovedet ikke super let. Den vejer 1,9 tons, og den er fyldt med alt muligt comfort shit. Det er ikke fedt, og nu jeg har afledet AMG GT Roadster, så findes der ikke længere en åben, hardcore Mercedes sportsvogn. Det er kritikerne, men jeg synes faktisk, særligt her i AMG-udgaven, at den stadigvæk godt kan være en brutal sportsvogn, der om ikke river hovedet af dig, så gerne vil køres brutal, og som jeg egentlig også synes opleves relativt brutalt. Samtidig kan jeg putte den her over i komfort, og så er den akkurat lige så komfortabel, afslappende og langtursduelig, som den gamle SL'er var. Bilen, man havde lyst til bare at sætte sig ind i at køre til Sydtyskland eller til Sydfrankrig. En rigtig grand tourer, en rigtig langdistance, potent 2+2-vogn. Og i forhold til konkurrenterne, tja, du kan få en BMW 8-serie, også som cabriolet. Den har bedre bagsædeplads. Så kan du få en 911. Den har nogenlunde det samme. Lidt jammerlig bagsædeplads. Kan du få en Bentley Continental GT. Den er mere doven. Den er også dyrere. Så den ligger deroppe i det lag, hvor SL'eren altid har ligget. Og der ligger den egentlig meget godt. Og skal man huske på, det er i virkeligheden også meget det udstyr, den har. Har den jo fra S-klassen. Fordi det er at betragte som en luksusbil også. Så jeg synes, at jeg har den trukket ned i øvne, synes jeg faktisk, den dækker alle fronterne af. Den erstatter både den lidt mere dovne, luksuriøse, Bobby Ewing-agtige SL'er. Den erstatter AMG GT Roadsteren, fordi den også har det sportslige. Så jeg synes faktisk, den har alle elementer. Og hvis ikke du gider det sportselement, så sparer den 500.000 og nøjes med en 55'er. Den har 456 hestekræfter, er rigelig. Den rammer stadigvæk 100 km timen på under 4 sekunder. Og så får du SL-oplevelsen. Hvis du vil have det hele, hvis du både vil have den, der kan blæse og have mel i munden, så skal du op i AMG'en her med trackpack og hele pivetøjet og fuelstyringen. Fed bil. Men også en dyr bil. 4 millioner, ikke? Koster lige over 1 million i Tyskland, resten af afgifter. Det er en anden diskussion, det er en tangent, og så skal vi ringe af. Tak fordi I så med. Tak til ND for at være sponsor på det her indslag. Husk at abonnere, husk at følge med om på Instagram og Facebook, og husk at se ugens automobilnyheder hver evig eneste søndag morgen her på Kuffert og Kørehandskers YouTube-kanal. Adios.